Velkommen til. I dag skal vi prøve One Chest Challenge. Det vil sige, at vi må altså kun åbne én kiste i hele spillet. Og det våben, som vi får i kisten, er det eneste, vi bruger i resten af gamet. Du har nu mulighed for at møde mig i Glostrup Shopping Center. Den 12. marts kommer jeg nemlig til Meet and Greet i Glostrup Shopping Center fra kl. 11 til 13. Kom forbi og hils, få en autograf og få taget billede. Jeg glæder mig allerede helt vildt meget til at hilse på alle sammen, der kommer. Hvis du ikke har abonneret endnu, så skynd dig ned og tryk på den røde knap. Det er gratis, hjælp mig en hel del. Husk at bruge kodekoden til Item Shop. Det vil gøre mig glad, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Okay, den der challenge, den tror jeg bliver ret svær, fordi vi må altså kun åbne én kiste, og ja, det våben vi får, det er det eneste, vi kan bruge i resten af gamet. Og hele en masse skud, det må vi selvfølgelig gerne samle op, og ja, Spider-Man's Mythic, det kan vi også godt bruge. Men våben, det er altså kun det, vi får i den ene test, som vi åbner. Og inden jeg åbner den første kiste, prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvilke våben der I tror, jeg får. Og jeg gætter på en SMG. Det er i hvert fald det, jeg håber på. Eller shotgun. Så jeg skynder jer ned i kommentarfeltet og gæt, hvilke våben jeg får. Jeg ved ikke helt. Skal jeg åbne den der kiste? Den står på et toilet. Der er et eller andet dernede, det er ikke så godt. Okay, lad os prøve. Nej, det er nok det værste. Bortset lige fra en sniper. Så vi må altså kun bruge den her ranger. Så ja, det bliver en ret svær challenge der. Der er to dernede. Lad os fight dem. Den kan vi tage. Kom så. Ja, det var et kill. Og hun havde en shotgun. Nej. Der er en launcher. Kan vi ramme? Nej, nej. Nej. Åh, det er det værste, når de lå, og man så bare ikke rammer et eneste skud. Eller vi ramte et skud, men det var ikke så meget. Vi har kun 12 skud. Jeg tror faktisk, der kommer en. Men med 12 skud, der tror jeg så ikke, vi kan gøre så meget. Så jeg vil kunne tage dem her med, så vi bare lige har lidt healing. Og skal der spare ned og have fundet mange flere skud, så vi kan forhåbentlig fight mange flere. Men altså, alle andre, de kommer til at have en SMG og en shotgun. Og de er bare 1000 gange bedre, den her ranger. Og der har vi en til kist. Men vi kan ikke åbne den, fordi vi har åbnet vores en kist. Og der er endnu en. Jeg har lyst til at åbne den, men jeg gør det ikke. Hvis der er et sted, vi skal hen, så er det ja, her. Fordi der plejer altså at være mange af de der chuck splashes. Nej, jeg glemmer, at jeg kan gå ind og åbne den der. Det er bare ren vane. Men ja, chuck splashes, det plejer de altså sådan ja, pænt meget af. Og der var også armo, så det var meget lækkert. Og der var chuck splashes 4 styk. Dem lupper vi. Og der har været en her, men der ligger ekstra. Jeg kan høre nogen, der fighter den der vej. Op på taget. Ramt, ramt. Ramt to gange. Cracket. Men. Jeg skal den der væk. Altså, han har shotgun og SMG. Cracket igen. Kom her. Ramt. Nej. Ikke flygt. Der er sådan 2-3 andre her også. Au. Ja. Ej, jeg har ikke flere mats. Og så tror jeg så bare, vi skal væk, fordi der er en, der tramper rundt ind i den der vand. Vi lå lige den her busk her. Og så kan vi lige få poppet nogle midis og splashes. Vi kunne også lige gøre sådan der. Og så ser vi lige... Zup. På et bixel i stedet for. Der er allerede 2 kills kun med en ranger, som vi fik i den første test. Det er langt mere, end hvad jeg havde forventet. Og skud, der har vi fået en del flere. Vi mangler bare, ja, match der har vi altså ikke så meget. Vi har 203, og det er langt, langt, langt fra nok, når vi kun har en ranger, vi kan bruge. Og vi kan lige så godt lade det der armor fra shotgun slik, fordi ja, vi kan jo ikke bruge det. Hey, jeg sætter pizza her, så vi kunne tage den med, så vi holder den i hånden. Men problemet er, hvis vi skal bruge det i en paniksituation, så skal vi først kaste den, og skal vi sætte os ned og åbne den. Og det kan man altså ikke rigtig, hvis der bare står og sprayer løs. Der kommer en, nu kører bare langt væk. Så vi tager bare 3 stykker med os. Jeg tror faktisk, vi dropper vores splashes. Og så tager vi 6 stykker med i alt. Fordi pizzaen, de er så gode at heal med. Så vores loot lige nu, det er altså 6 stykker pizza, 6 chuck splashes. Så har vi Spider-Man's Mythic. Og så har vi det våben, som vi fik i vores første kist. Og det er Ranger Assault Rifle. Og der er stadig 15 andre tilbage. Og vi har 2 kills. Ramt 2 gange. Nu skal jeg ikke køre videre. Og det gør han. Men vi skal efter ham. Nej, han flygter med Spider-Man's Mythic. Cracket. Nej, han har healet så meget, men han er cracket igen. Hvad så? Nej, hvad så? Nej. Nej, SMG. Nej, så når han at heal igen. Hvis ikke han havde healet så meget, så havde vi fået ham. Så ja, Ranger Assault Rifle, den kunne vi ikke. Men lad os prøve at hoppe ind og åbne. Ja, en til kist. Og hvis jeg er der til andre tal, jeg skal prøve at lave, så skriv en kommentar ned under videoen. Og så må vi se, hvad vi får i næste test, vi skal åbne. Har jeg fundet en chest? Det bliver den anden. Lad os se. Har den noget godt? Okay, en maskinpistol. Altså, jeg vil sige, det er bedre end en ranger, men ja, nu må vi se, hvor langt vi kommer. Vi skal i hvert fald have samlet en masse skud, fordi den sluger altså bare skud, den her. Der er en, der har set os. Okay, ro på. Og så, ja, første kill med maskinpistol. Og en anden ting, vi lige skal have, det er altså, ja, Spider-Man's Mythic, det kan vi godt tage med. Så vi dropper vores bandager, og ja, så skal vi bare ud og finde nogle flere, der fighter. Der er nogen den der vej, kunne jeg høre. Ja, det er derovre.
så. Oh, please. Nej, jeg skal lade. Nej, jeg skulle lade. Hun overlever med 53 HP. Og det er så svært med et våben, fordi ja, når man har brugt alle ens skud, der sidder i våbenet, så kan man ikke bare lige skifte til ja, et andet våben. Okay, næste kiste, det er den, der er ja, lige her. Så lad os se, hvad får vi? Oh, en til SMG. Okay, okay, okay. To SMG'er i... Ej, jeg var lige glad for at få endnu en SMG i en kiste, og så blev det bare laser fra siden. Nå! Vi er her, hvor vi har været før, og første game, der tog vi toilettet her. Så den her gang, der skal vi enten tage den der test, eller vi skal tage ja, den der ned. Og jeg tror, vi tager den der. Og lad os se, hvad får vi? Okay, endnu en maskinpistol. Okay. Nej, der er en der. Og så... Ja! What? Du har mange våben. Hvordan har du fundet så mange våben på så kort tid? Nej, så er der bare sådan en god test der. Og ja, jeg har åbnet min ene test, så den der kan jeg ikke åbne. Så ja, det er jo bare ærgerligt. Vent, der er en herinde. Der. Ja, kast så, kast så, kast så. Ja! Endnu et kill. Der var lige et vindue, jeg kunne skyde i dag. Der skulle du ikke have stået. Og stormen kommer også nu, så vi skal bare afsted. Og vi er nede på, der er 10 andre tilbage, og vi har 2 kills. Og der kommer en tornado lige midt i det hele. What? Jeg har ikke prøvet, hvor der kommer sådan en tornado. Lige hvor man er. Jeg tror lige, vi løber en anden vej. Ja, endnu et kill. Let's go. Og der er altså også kun 4 andre tilbage. Er det muligt at vinde kun med den her ene SMG, som vi fik i vores ja, første kiste? Du ramte en lille smule lejt over. Jeg skal også passe lidt på min SMG-skud, fordi vi har altså ja, 261 og kan lade med. Og zonen rykker sig, så det skal vi også. Lige her. Det er perfekt. Der er en, der gerne absurd meget fight. Slap nu af, makker. Jeg har ikke en shotgun ligesom dig. Og zonen rykker sig igen, og vi skal faktisk en lille smule tilbage mod syd. Det gør nu. Yep. Yeah. Lille swoop herhen til. Hvis jeg bare havde et eller andet MK7 eller noget, fordi ja, den der maskinpistol, den er altså ikke nem at skyde på afstand. 14. Lad være med at skyde på mig. Jeg vil have fight inden derovre. Nej, det var ikke mit kill. Vi gør sådan der. Haps. Haps. Kom så. Vi skal blive ved. Og skal vi lige en tak ud. Tag vores ting. Hold launchpad. Yes. Og vi må nok ikke bruge så meget mere. Men der er kun én tilbage. Der er én gamer tilbage nu. Og han er deroppe på toppen. Et eller andet sted. Og vi kan launch der på toppen. Han er derovre på højre side. Yeah. Op og tage high ground. Og det er vores high ground. Kom så. Ja, please. Nej, han redder sig selv. Ramt. En lille smule. Altså, det er en spiller, der meget gerne vil op. Men det får hun bare ikke lov til. Nej, hun er gået helt ned nu. Hvad er det her for et spil? Åh, vi har en SMG, vi kan bruge, ellers er det ja, healing, vi skal bruge. Hun er hele vejen ned på den nu. Nej, det er løgn. Jeg har ikke flere SMG-skud. Jeg har 12 skud. Ram lidt. Og 2 skud tilbage. Kom nu. Zonen er mikro lille. Splashes. Ah, ja! Nej, vi fandt med det ene våben, som vi fik i vores aller første kiste, og den eneste kiste, vi måtte åbne, så ja, GG.